Hey YouTube, og i dag spiller vi inde på min server, og vi har ikke lige nogen med lige nu, og vi spiller Minecraft PvP, og vi kan lige læse reglerne hurtigt. Ikke hacker eller jail, ikke spam eller mute, og owner, co-owner, op, og head admin og admin er også lov, og ikke spawn camp eller jail, ikke claim ude i PvP arenaen eller med band. Please i rank. Owner, mig. Co-owner, min paplillebror. En, der er god til plugins. Og en eller anden, jeg ikke lige ved, hvem er, men jeg er også co-owner på hans server. Så head up, min bedste ven Frederik, og min paplillebrors bedste ven, og en eller anden inden fra en anden server, og ja. Nå. Vi spiller lige. Og som I kan se, jeg er inde, og en Galaxy-ting er lut. Og nogle andre. Nå, han er infection. Jo. Nå, det ser ikke ud til, at der er nogen, der gider PvP, så prøver vi lige at gå i FO. Og det er så faction home. Ja. Jeg ved ikke rigtig lige, hvad jeg skal lave. Jeg tror bare, jeg går ned og mine lidt. Ja, det til. Som jeg har. Ja, jeg er rimelig god herinde, vil jeg sige. Og så jeg ved ikke lige helt, hvad jeg skal sige. Jeg laver bare lige en lille reklame til min server her. Og så deltag for helvede. Du kan deltage i mig. Hvad er det? Nå, men vi ses YouTube.